Deres Majestæt, ja. Hjertelig velkommen her i Falkonersalen. Af hjertet tak. Det er altid en stor fornøjelse at komme og besøge dem her på scenen. Mange tak. Og tillad mig at overbringe dem en lidt forsinket lykønsning med deres flotte, forrygende 40-års jubilæum som regent. Mange tak skal de have. Det er vældig venligt af dem. Jamen, det har været et ganske fantastisk år på mange måder. Og jeg har været dybt, dybt rørt over alle de tilkendegivelser og gaver, som jeg har fået fra både nær og fjern. For eksempel har jeg fået denne her af det grønlandske folk. Og må jeg i den forbindelse sende de varmeste hilsner? Den kan vi tage senere. Ja, det må jeg også sige. Det er en meget flot hat. Det er nu en hue, som jeg har fået af det grønlandske folk. Men er det en hue? Det er en hue, ja. Det er en lille bue. En buehue. Ja. Det er med grønlandsk hvidsæl. Nej, det er selvdød grønlandsk odder. Og det fortalte man mig deroppe i Grønland, for de har jo så meget ironi deroppe i Grønland. Så sælironi. Det kom lige til mig. Men jeg har også fået mange andre, jeg vil nærmest kalde det epokegørende gaver. Og jeg vil gerne fremhæve denne her, som jeg er blevet meget fascineret af. Og den, ja, det er jo meget fået. Moderne. Ja. En iPhone. Det er ikke nogen iPhone, det er jo vores, så det er en Wii-phone. Og jeg var meget glad for den, men i starten, jeg anede jo ikke rigtigt i begyndelsen, hvad det var for noget. Og så kiggede jeg meget intenst på den, og så der var et hul og en knap, så troede jeg, det var en lighter. Men altså, meget hurtigt gik det jo så op for mig, at det var det ikke. For der kom jo ikke ild ud eller noget som helst andet. Og så en dag kom der en smæs. Og så var jeg jo klar over... Der kom hvad? En smæs. Og der blev jo... Der blev jo hvor... Undskyld, deres majestæt. En smæs. Hvordan staver man det? SMS. Send majestætens sætninger. Og og da jeg har fået den først, så vidste jeg... Vupti! Det er en telefon. Nå. For det er jo så... Den smæssede, mens vi snakkede sammen. Er det jo... Det er fra Lizzie. Nå, sender dronning Elisabeth også SMS. Nej, ikke Lizzie. Lizzie. Peter fra Lizzie. Nu skal jeg se, hvad der står. Peter fra Lizzie. Vi har fået, forstået det, en fladskærm hjemme på Amalienborg. Og så for lige en morgen var der et af børnebørnene, som stod og skulle skifte kanal. Og vedkommende stod her, sådan her. Og det flyttede sig ikke en meter, så vi ringede til Peter. Og nu smittede han lige her går. Deres Majestæt, ja. Bruger de så de andre features, der er i den der smartphone? Det kan de så. Tager de billeder med den? Jeg tager nu billeder, men det er sjovt, de nævner det, fordi det synes jeg faktisk er meget fascinerende lille sag. Jeg har taget på, eller det her har jeg jo ikke taget, for jeg ser på. Det der, ja. Det er mig, ja. Sagde dronningen, og det der så prinskemalen, ja. Og det er taget inde på Rosenborg Slot. Kan de se det, ja, der oppe i her? Er det, hvad er det, de står og holder i hænderne? Det er kronjuvelerne. Og der har jeg... Der røg det ridderkors. Der er mange andre også fascinerende ting. Der er for eksempel, der er jeg fotograferet med kronprinsen og kronprinsessen, og det her, det er så mit barnebarn. Det er mit barnebarn, og det er mit barnebarn, og det er også mit barnebarn. Og det er mit barnebarn, og det er mit barnebarn, og det er meget mere. Ja. Jeg har jo så mange børnebørn, det er ganske fascinerende. Og det her, nej, nu har jeg. Hvad er dog det? Ej, nu må der kronen revne. Det er sidste gang, jeg låner min telefon ud til min fætter i Sverige. Læg med det. Jeg bare... Ej, det... Åh, nej, nu kan jeg se det. Det er Mads Mikkelsen i En Kongelig Affære. Ham kan jeg godt lide. Det er en af mine yndlingsskuespillere. Jeg har på stykker, han er en af dem. Jeg bliver fuldstændig blød i mine nye knæ, når jeg ser ham. Han kan jeg godt lide. Åh, ja. Det lyder som dronning Elisabeth. Ja, det er hende. Jeg vil nødt til, at jeg tager den. Hello? Yes. No, I'm busy, Lizzie. Could you... Yes, I know. Yes, yes. No, no. No, it's not... No, yeah, det er... Yeah. No, I mean, yes, yes. Oh. Skal vi all spise hendes Buckingham igen? No. We would love to come to Buckingham again. Yes, of course. Yes, I know. Yes, I know you have been ruling Britannia more years
then I have Denmark, hun er sådan en Blair. Oh! Tony Blair will be there. Yes, of course, I... Yes, and I will be there too. Of course, yeah, but could you call me back? Yes. No, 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 no. Yes, yes, no. No, no, no. Yes, yes, yes. No, no, no. Yes, yes, yes. No, no, no. Kryds mangler. No, no, no. Oh, you make me dizzy, Miss Lizzie. For me. Det var sådan, at der er sikkert mange unge mennesker, der godt kan tænke sig at høre. Spiller de også et spil på den smartphone? Ja. Ja, det gør jeg. Sudoku? Hvad? Sudoku? Sudiku, om jeg må bede. Det er nej. Det er bare for sjov. Nej, det spiller jeg ikke. Jeg er meget fascineret af de Angry Birds. Kender Angry du det? Angry Birds? Det er dybt fascinerende. Man skal skyde grønne grise. Det er godt, det ikke er prinsgemalen, der skal udtale det. Men det er en... Men det er meget fascinerende, kan jeg fortælle dem, hvis man kan ramme. Men jeg er også kommet på Facebook. Er de kommet på Facebook? Ja, det kan jeg tro. Jeg er kommet på Facebook. Jeg troede kun, de var på frimærkerne. Jeg har fået en profil. Ja. Ja. Jeg troede kun, de var på frimærkerne. Jeg er skabt stadig på mærkerne. Nå, nå. Ja, og nu er jeg jo blevet selvklæbende. Ja, så slipper de for at gå og slikke dem i nakken. Ja, det var meget ubehageligt i mange år. Det er dejligt. De har en profil, altså. Ja, den er ganske vist hemmelig. Ja, ja, det er klart. De kan jo ikke så godt kalde dem deres... Nej, det var alt for meget. Nej, nej. Så de bruger et pseudonym? Ja. Og hvad er så det? Prim Christensen, kalder jeg mig. Det er ingen, der aner, det er mig. Deres Majestæt, vi har vi har hørt en lille fugl synge. Har de det? Om, at de er begyndt at digte festsange. Men kan det have sin rigtighed? Jo, det har ganske rigtigt sin rigtighed. Jeg har digtet festsange i mange år, faktisk. Og det er til små interne fester i diverse kongehuse. Til kroninger og til barnedur, bryllupper og så videre. Så kommer man til mig. Det gør og noget ud af det, så? Det kan de to. Jeg har lavet et lille motto, som hedder, hvis de får Margrethe til at skrive deres festsang, så vil de også have hende til det næste gang. Og der er virkelig kommet mange. Jeg har lavet en, der kronprinsparet lige har mødt en anden. Må vi høre den? Den går på i en kælder, sort som kul. Det er meget dejligt at skrive på. Altså, Frederik, han rejste frem i den store verden. Hvem var med, da han kom hjem? Prinsessen på ærten. Kærligheden på ham sprang som en anden boomerang. Hun er fra Australien, bor nu på Amalien. Nå ja, men altså, man må høre så klippe en hæl op, de ved. Og sådan må det jo være. Det her er i øvrigt en sangskjuler. Men har de lyst til at få en lille smagsbrug til? Ja. Altså, jeg har skrevet en om prinskevalen. Det er også på en kælder. Det er på et slot så stort som mit. Og vi har jo flere, der har prinskevalen tit holdt af attraktiv. Dit han sure vin har sørget, for vi fik en pind i øret. Derfor han tak. Gud bevare Danmark. Tak.